det er jo den ultimative passion, man kan få som fodboldspiller at repræsentere sit landshold i en slutrunde. Og man vil gerne skabe den der fodboldfeber. Hvor venter han er der? Så det er pragtfuldt dansk mål! Så jeg savner det hver dag. Hun er tilfældig der til Brian Laudrup. Ja! Vi finder jo egentlig aldrig ud af i kampen, at vi er meget bedre end dem. Min generations EM92. Det er simpelthen bare nogle underbukser, som giver lidt held. Det er en løgnhistorie, mand. Hvor mange penge fik du egentlig for det der? Nok. Vi banker Uruguay, som er favoritter til at vinde VM. Ej, han venter! Jeg havde solen i ryggen og medvind på cykelstierne.